Det er den 19.12.2017. Klokken den er lidt i 9 eller 21. Og det man kan se her liggende foran mig, det er for cirka 1100 kroners indkøb i 7-Eleven og i lufthavnen. Det der gør mig ked af det, det er at alt det her er købt for mine penge med mit stjålet dankort og min aflurede pinkode. Min Kjeld, hvordan kan du lade nogen aflure din pinkode? Det er da ret dumt. Ja og nej. Problemet er, at vedkommende, der har gjort det her, det er hende, jeg stund om, det vil sige måske 2 gange om ugen i gennemsnit i løbet af et halvt år, har overnattet hos i køkkenet, som jeg har vist tidligere. Hun har været fuldstændig psykisk stabil indtil den 17. om aftenen, hvor hun havde ondt i foden. Og der var hun helt upåfaldende. Jeg hjalp hende på hospitalet, og hun tog kortet med, som hun sagde. Hun har et Visa dankort, men det kort, hun tog med, det var mit kort. Og det var selvfølgelig ikke en fejl eller et tilfælde, det var ganske bevidst. Vi har været ude at handle mange gange, hende og jeg, rigtig mange gange, specielt i Lidl og 7-Eleven og sådan noget. Så selvfølgelig har hun kunnet aflure min pinkode, hvis hun ville det. Og det har hun i løbet af et halvt år åbenbart godt villet. Så hun har i alt i går og i dag, kan jeg se på min netbank, der har hun brugt alle mine penge. Hun har simpelthen ruineret mig. Hun har brugt alt, hvad jeg havde overhovedet af penge på min konto, til blandt andet det her fuldstændig vanvittige indkøb i 7-Eleven. De fleste penge er selvfølgelig gået til taxaer og til bar eller popbesøg, og jeg kan se på min oversigt på netbank, at hun også er ude i lufthavnen og bruge penge. Hun har hævet 2.003 gange i en hæveautomat. Hun har brugt 6.000-7.000 i alt ude i lufthavnen osv. Så hun har vel estimeret stjålet 13.000 kroner for mig. Og den havde jeg aldrig nogensinde set komme, fordi hun har været så fuldstændig rock solid igennem et halvt år. Jeg har selvfølgelig meldt det til politiet og til banken og så videre, fordi jeg har nu 0 kroner. Til gengæld så har jeg tonsvis af slik og batterier og tyggegummi og en hel flaske Bombay Sapphire, tror jeg. Og man kan se her, noget af det, jeg hader allermest i verden, det er de her shots, power shots, man kan købe 7-Eleven. Men hun har jo været sød nok til at købe talrige af de her ulækre, synes jeg, power shots. Jeg aner ikke engang om, hvordan man skal opbevare dem. Men jeg heller ikke, altså jeg drikker, jeg har ikke tænkt mig at røre noget som helst af det her. Det er det 20 koster. Og hvis politiet vil se det, det vil de nok ikke. Men hvis de vil, så kan de jo bare komme. Det her, det er bongen fra 7-Eleven. Men det er kun en lille del af tingene. Udover alt det, hun har brugt penge på, så har hun selvfølgelig løjet rigtig mange gange over for mig. Først så har hun beskyldt en taxichauffør for at have stjålet mit dankort og misbrugt det og stjålet hendes telefon og computer osv. Senere så har jeg så fundet ud af, at det passer ikke. Så har hun
Hvad har hun mere lovet omkring? Jo, hvor hun har været henne, altså. Og selvfølgelig så har hun også lovet omkring mit, mit kort, ikke? Tilværelsen, den bliver hårdere og hårdere. Fordi jeg plejer at regne mig selv for en menneskekender. Og jeg har kendt hende i et halvt år. Hun har været så stabil og venlig, og vi har haft et godt forhold. Der har ikke været nogen konflikt eller noget som helst. Og så sker det her som et lyn fra en klar himmel. Det kunne jeg umuligt have forberedt mig på. Jeg fatter simpelthen ikke, at omverdenen behandler mig så forbandet svinsk, som tilfældet er. Det er jo ikke kun hende her. Det er jo også det, jeg har gang med, med systemet i citationstegn i øjeblikket, ikke? Min tilværelse, den er ulidelig fortsat. Jeg hader at leve, men jeg hader endnu mere at give op, og det er derfor, jeg fortsætter. Jeg fortsætter, så enhver, inklusiv hende her, kan komme til at blive stillet til regnskab for de ugerninger, hun og de andre har begået. Mit liv, det er forbi. Det er forløbt. Jeg har jo ikke nogen fremtid. Jeg har levet 2,5 år på grund af nogle usle lægers virkelig ægle svigt. Så min karriere og min tilværelse, den er forbi. Der er ikke noget håb, der er ikke nogen fremtid. Det eneste, jeg kan leve for, det er at få de svin, der er skyld i det her, til at blive stillet til ansvar. Heldigvis har jeg rigtig gode venner, som jeg ser eller taler med hver eneste dag. Jeg tror, vi er oppe på en, hvad ved jeg, 4-5 stykker i alt. Jeg taler med specielt en af dem i timevis hver dag over Skype. Hjælper med hans firma og så videre. Og hvis mine venner ikke havde været her, så havde jeg begået selvmord for længst. Fordi min tilværelse er så forbandet ulidelig hver eneste dag. Og jer derude er tilsyneladende pisselig glade. I hvert fald, når det gælder offentlighedspersoner. Og det er nok det, der har overrasket mig mest. Det er, hvor bedøvende ligeglade folk er. Det her, det er et svinsk samfund med nogle svinske mennesker. Og her mener jeg selvfølgelig primært størstedelen af de offentlige ansatte. Og en lille del af mine lægekolleger. Og så det her. 12.000, alt hvad jeg havde, og jeg havde sgu ikke meget, og jeg har været meget sparsommelig. Og jeg har sovet i et køkken på en madras. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Ikke sammenhængende, du ved, hver dag, men on and off. Er det virkelig det, tilværelsen og livet har at byde mig? Så siger jeg sgu nej tak. Men først, så er der nogen, der skal stilles til regnskab. Legalt naturligvis, det siger sig selv.